Nu har vi etableret vores team. Vi synes, det er velfungerende. Sandheden er bare, at det var sjældent ret længe, at det er velfungerende fra en start af. Vi ryger ind i stormingfasen, som er der, hvor vi måske har nogle koordinationsvanskeligheder, og måske der opstår nogle konflikter, øh, grundet skjulte dagsorden og grundet øh, for små for høje ambitionsniveauer. Det er selvfølgelig noget, vi kan arbejde med, og det er noget, vi skal arbejde med. Når vi har arbejdet med det og kommer lidt længere ind i vores etablering af selve teamet, så ryger vi ind i normingfasen, hvor vi får det funktionelle team. Det er der, hvor vi har fået øh, tilrettelagt vores arbejdsrutiner, øh, der måske blevet et bedre øh, tillid mellem teammedlemmerne, øh, så vi bedre kan arbejde. Der er en model, hvordan vi kan arbejde med, de forskellige ting, som, er i etableringen af teamet. Det hedder 4R-modellen. 4R-modellen indeholder retning, råderum, rammer og relationer. Retningen, det siger sig selv, det er vores vision, mission for teamets arbejde, for organisationen. Det er de mål, vi gerne vil opnå, og de, de opgaver, som vi skal løse. Rådrummet, jamen det er jo hele times essens. Det er der hvor vi ligesom kan sige, hvad er vores beslutningskompetencer, hvor stort er vores ansvar, hvad kan vi gøre. Rammerne, de er mange gange sat lidt for sig selv i det, at øh, der er nogle lovskrav, lovkrav, der skal øh, overholdes. Vi har nogle tidsplaner, øh, og så kan der være nogle ressourcer, som vi skal tage hensyn til. Det sidste er relationer. Det er der, at nu bedre relationer vi har, både internt og eksternt, nu mere synergi kan vi få til at opstå i vores team. Og det er synergien, som gør, at time kan blive det højt ydende team.